Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en ny udgave af programmet Øbens Hjørne. Jeg har fået besøg af Per Christian Frost. Hej Per. Hej, hej. Per, du er jo både sanger og musiker. Hvordan blev du det? Ja, altså jeg startede jo derhjemme med, at mine forældre havde klaver. Og min mor var sød til at sidde og synge lidt med mig med de der, du ved, de små synger og alt det der, som man nu skal igennem med nogle julemelodier og sådan noget der, ikke? Og så da jeg blev lidt ældre, der synes jeg, at det der med at spille klaver, det var ikke særlig smart. Det var bedre at spille guitar, i hvert fald da jeg var dreng, der var det helt store. Så jeg drømte om en elektrisk guitar, og jamen, så kan jeg fortælle, at jeg sparede sammen til min første akustiske guitar med at være bydreng nede ved min far. Han var købmand, og den kostede 109 kroner, kan jeg huske. Så og der har jeg været en 12-13 år, så begyndte jeg, og så kunne jeg mærke, at det var lige noget for mig det der. Så og derfor så begyndte jeg at spille i band, du ved, og så er det bare gået slag i slag siden engang. Kan du leve af at være musiker? Det kan jeg godt. Jeg har aldrig lavet andet. Altså, jeg startede med mit første professionelle job, da jeg var 14 år, tror jeg. Der gik vi stadigvæk i folkeskolen, og jeg kan huske, at vi spillede ned på noget, der hed en danserestaurant nede i Aarhus, som hed Restaurant Stallen. Og jeg kan huske, at vi kunne lige nå at tage bussen hjem, når vi var færdige med at spille, fordi vi skulle op i skole dagen efter. Så det var... Jeg startede tidligt. Du har også udgivet noget musik. Ja, det har jeg. Jeg har jo lavet... jeg har lavet... I mit eget navn har jeg lavet 7 CD'er. Og så ud over det, der har jeg så medvirket på... Jamen altså... 190, tror jeg, albums i danske. Hvor er de cirka 20 og så med knacks, ikke? Så jo, jeg har, men min egen plade, der var, det er jo også lidt derfor vi sidder her nu, det er jo fordi at den nyeste, den kom for 3 uger siden, og den har jeg lige været på turné med. Vi havde vores sidste job her i lørdags, så har vi spillet hele Danmark rundt, 9 koncerter, så og det har været rigtig fedt at udsende den og komme ud og spille med orkestret, så jeg nyder det stadigvæk. Har du nogensinde prøvet at optræde for handicappet? Det har jeg faktisk tit, ja. Altså, jeg har prøvet det allerede dengang, jeg startede, som jeg sagde der før, der var vi ikke mere end de der 16, måske 15-16 år gamle. Vi spillede noget ude på noget, der hed Høskov Kollegiet. Jeg tror måske, det var det fysisk handicappet, så vidt jeg husker. Kan det passe? Mm. Jeg tror, det var folk, der var kørt galt på motorcykel, og sådan noget, sad i rullestol. Sølund har I jo spillet med knæk, og så har vi spillet på Sølund. Ufattelig mange gange. Jeg har i hvert fald rindning om, vi har spillet dernede siden midt i 80'erne, tror jeg. Og det er altid en kæmpe fest, fordi vi inviterer jo gladeligt folk op og synger med på Rytme Hans. Og der er nogle ritualer dernede, som er rigtig gode. Det er meget livsbekræftende, vil jeg sige. Det er godt. Vi glæder os. Hvad er så den største forskel på at spille for handicappede og de såkaldte normale? Altså... Altid så er der ikke den store forskel. Det synes jeg ikke. Jeg synes, mennesker er mennesker, og musik er musik. Så på den måde, der er ikke noget, og der er ikke nogen stor... man skal ikke... altså, jeg tager det lige så alvorligt, selvom det er handicappet, jeg spiller for, eller hvem som helst. Om det er kongen, eller om det er en handicappet, eller om det er en luderlommetyv. Det er det samme. Altså, hvis man går ind og spiller musik, så skal man gøre det 100%, og så skal man ikke tænke på, hvem der er modtageren. Så skal man bare gøre det, tror jeg. Hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Jeg har fritid. Jamen altså, hvad laver jeg i min fritid? Jeg går meget tur med min hund, fordi jeg fik en hund for, hvad er det, hun er 3 år nu. Og det er en grønlandsk sledehund. Så hun vil meget gerne ud at gå og ud at løbe. Så jeg bruger rigtig meget tid på at tage i skoven med hende og gå ture med hende. Og så er jeg også blevet bedstefar. Så tager jeg også over og besøger mit barnebarn, Roberta. Og så ellers, så går jeg, og så er der en masse ting, man skal ordne, når man har et hus, og så skal man gå og ordne det, og sådan noget der. Så det er, jeg synes, tiden flyver afsted. Og så til sidst, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Det var et stort spørgsmål.
mit allerstørste ønske? Jamen altså, det er et stort spørgsmål, og der tror jeg, jeg vil tænke på, at vi, der synes jeg bare, at man skal ønske, at der er fred i verden, og at alle kan få et godt liv. Og det vil jeg bare sige, tusind tak, fordi du havde tid og lyst til at kigge forbi. Det var en sand fornøjelse, det er helt sikkert. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.